Velkommen til Market Timer og til den månedlige gennemgang af de her automatiske algoritmeinvesteringer, som jeg nu har tracket siden øh, slutningen af august, starten af september 2022. Det vil sige, at vi er ved at være øh, 8 måneder henne i forløbet. Som øh, jeg har sagt i de andre videoer, jeg har lavet, så øh, har det jo været en svær tid for momentuminvestering. Der har været øh, mange forskellige årsager til det, og øh, jeg vil prøve at snakke om nogle af dem i dag. Men lad os allerførst lige kigge på performance fee, den er der sådan set ingen grund til at, at skjule. Vi ligger nu i, i og det er vores porteføljeprogram her, der ligger vi sådan lige omkring 21,5% i drawdown, og vi har mere eller mindre kørt i drawdown, siden vi startede. Det er selvfølgelig på, på ingen måde optimalt, og det underperformer markedet temmelig meget. Vi kan se det benchmark S&P 500 her er i samme periode, og det skal siges, at begge de her det mål, de danske kroner, det vil sige, at, at vi har fået fordele og ulemper af, af, af dollaren, så underperformer vi lige nu med omkring en 14-15 procent siden 1. september. Så kan man sige, at det er unormalt, det er i hvert fald på godt just træls, det er irriterende at være i drawdown, men det er meget af det, der ligger i momentuminvestering. Vi kan for eksempel kigge, når vi når vi kigger på øh, te, backtest øh, af det her. Sådan her, så har vi lige fundet den frem, en, en lidt mere simpel øh, gennemgang her, hvor man kan se de enkelte år for år, tilbage fra år 2000. Og vi kan for eksempel se, at i 2019, øh, der lavede vi 14,3%, og markedet lavede øh, lidt over 31%, så der var en, en 17-18% øh, underperformance. Det følte selvfølgelig ikke helt så træls, fordi, at det stadigvæk var positivt, hvor man kan sige, lige PT, der føles det ekstra træls, fordi at, at de her tal, de er, de er negative, og markedet generelt er positivt. Men jeg kunne godt tænke mig lige at kigge ganske kort på øh, nogle af grundene til, denne her underperformance, og det her skal på ingen måde være en undskyldning for, at, at modellen den, den har givet minus, men mere fordi, at vi i det daglige selvfølgelig, når vi investerer i modellen og, og, og har en del penge i den, så er vi selvfølgelig interesseret i at se, om der er noget helt basalt ændret i markedet, som har gjort, at, at modellen er stoppet med at virke. Og det kan jeg lige så godt sige med det samme, det er der sådan set ikke. Men lad os prøve at kigge på en af grundene til underperformance. Den kommer her. Det er fra dem, der hedder Jardini Research. Og de laver sådan jævnlige statistikker på en masse forskellige ting. Den blå linje her, det er S&P 500. Det vil sige, det er den, vi måler os op imod. Kigger vi på, hvad den har gjort her i år i 2023. Hvis vi lige zoomer lidt ind, så er den faktisk gået sidevært. Det vil sige, den er cirka break-even. Men det er jo ikke det tal, vi ser, når vi ser S&P 500. Og det er så altså, fordi, det her ikke er den rigtige S&P 500. Det her... Det er S&P 500, hvor man har taget de største seks øh, aktier ud, det vil sige de her FANG M-aktier, Facebook, Amazon, Apple, Netflix, Google og Microsoft, og man kunne også nu tilføje Nvidia måske, osv. De har i den her periode, der har vi set en stigning på en 40-45% i de her aktier. Det vil sige, at kigger vi på øh, S&P 500, så er den stedet en anelse. Kigger vi på S&P 500 uden de her store aktier, så er den faldet en anelse. Og så har vi de her 6-7 store aktier, som faktisk, jeg læste et sted, at de syv største aktier at udgør mellem 90 og 95 procent af alle de stigninger, der har været i SP 500 i år. Det betyder, at hvis man ikke har været i de her syv aktier, så har det været noget nær umuligt at outperforme markedet. Så det nærliggende spørgsmål det er selvfølgelig at se på, kunne vi have været inde i de aktier? Og øh, vores algoritme er jo en momentumalgoritme, og vi kan se, at tilbage fra 2021 og så hen faktisk ret præcis til nytår øh, her mod øh, mellem 22 og 23, der faldt de her aktier temmelig kraftigt. Det gjorde selvfølgelig også, at det trak hele indekset med ned, men det betød, at eftersom vi kun køber op i aktier med positiv momentum, så havde vi ikke rigtig nogen mulighed for at være inde i de her aktier, i det de var faldet og faldet og faldet, og i hvert fald ikke var blandt dem, som, som var blandt vinderne. Og det betyder, at når vi bare kigger på i år, så er en stor del af vores underperformance faktisk kommet i det, at vi ikke har været med i dem her. Det er som minimum halvdelen af den underperformance, vi har haft i år, som udelukkende er, fordi vi ikke var med i de her. Kigger vi tilbage i, i den statistik, jeg viste for lidt siden, kommer her. Så kan vi se, at netop 2019 var et år i samme stil. Det vil sige, at vi har haft 2018, og hvis I husker 2018, så var der et fald på 20% i markedet i Q4 i 2018, hvilket betød, at nærmest alle aktier var gået i salg. Der var ikke rigtig momentum i noget som helst. Og øh, der skete så det, at Fed de ændrede renteudmeldinger lige hen over nytåret 2019, hvilket betød, at markedet skød op af som raket i starten af 2019. Og igen så ser vi, at en momentummodel, en af svaghederne ved momentummodeller som vores, det er, at vi i de her markeder, hvor tingene skifter meget, meget hurtigt øh, op og ned, og hurtige sektorer skifter over i, i tech og over i AI osv., så så videre, så videre der vil vores være et skridt bagefter, og vi vil underperforme markedet. Vi kan dog også se, nu det her det er en model, hvor det er målt i dollar, det vil sige, at vi har fået hele effekten af dollaren. Vi kan også se de år, hvor det så øh, skifter. Nu er 2020 lidt specielt. Der gik vi risk off i starten af året og fik en, en god gevinst på obligationerne der. Og så fik vi ellers fra maj og fremad et fantastisk effekt af momentum, fordi at aktierne de steg og steg og der er momentummodeller gode, fordi der fanger de det, der er steget mest. Så for eksempel i 2020 i dollars, der er outperformet modellen næsten 50% i forhold til markedet. Det kan vi selvfølgelig ikke bruge til ret meget lige nu, når vi sådan først for alvor er startet ud med vores investeringer i det her fra 1. september. Så er det super træls og hårdt at bare kunne se drawdown blive større og større. Man kan gøre forskellige ting. Personligt har jeg gjort det. Det er slet ikke noget, jeg vil anbefale til alle. Men når man har en model, der er backtestet rigtig, rigtig grundigt, og man kan se, at den jævnligt har drawdowns i Øh, stadig mellem 10 og 20 procent, øh, de, de omkring 22 procent, vi ser i Drawdown lige nu, er egentlig ikke historisk øh, kan man sige, katastrofale. Det er fuldstændig inden for øh, normalen af de, af de test, vi har lavet. Øh, det er bare ekstra hårdt, fordi at Drawdown startede netop, som, som vi startede ud med at investere i det. Men man kan gøre det, at man siger, at i stedet for at gå ind og købe aktier, der er faldet, hvor man kan sige, at man køber man der en faldende kniv på den enkelte aktie, for man ved ikke, hvordan den performer, så kan man gøre det, at man går ind og køber op i sådan en model her, når den har et stort drawdown. Jeg har gjort det flere gange før. Jeg gjorde det tilbage her i februar, så er det selvfølgelig faldet noget mere, og jeg har så nu netop gjort det med en lille portion igen fordi vi kan se historisk, at sådan en gennemtestet model her, når den er i drawdowns på et sted mellem 15 og 20 procent, når den så begynder at rette sig, så kan det godt gå rigtig, rigtig hurtigt. Men det er kun noget, jeg personligt har gjort, det er slet ikke noget, som jeg vil anbefale folk, der ellers normalt bruger momentummodeller. Så har jeg været ved at forhøre mig lidt rundt i markedet af momentuminvestorer, og det er selvfølgelig fordi, som jeg sagde, vi, vi tjekker hele tiden, er, er der noget sådan helt strukturelt ødelagt i markedet i forhold til momentum. Der har jeg blandt andet været i kontakt med en af mine bekendte i USA, som sidder og driver en, en momentumfond lidt i stil med, med den model, vi kører her. Han stænder lidt mere aggressivt, der bliver brugt futures osv. De har en del millioner dollars i den her fond, og han har gjort det her i omkring 30 år. Og jeg kontaktede ham og spurgte, er det her normalt, når I nu har investeret så længe? Og hans svar var i store træk ja. Han er selvfølgelig også irriteret. Han er væsentligt mere nede end os. Jeg mener, han er nede med 5-38% lige nu, hvilket selvfølgelig gør ondt. Men som han også sagde, det er det, han ser i hans model hver cirka 5. til 7. år, der ser han, at de, de har det svært. 2015 for eksempel var et, et rigtig, rigtig svært år for, for momentum. Hvis vi lige kigger på performance igen. Sådan der. Så kan vi se, at for eksempel 2015 var et år, hvor tingene virkelig kørte op og ned og skiftede retning hele tiden. Øh, og, og der endte vi året i, i modellen her med lige under 5% i afkast. Det kan vi i princippet sagtens nå endnu for i år og også. Outperformede en anelse i forhold til markedet, men generelt var det bare et, et rigtig, rigtig øh, svært marked. Så, så det marked som det her. Er det han snakker om, at en gang hver 5.-7. år, der kommer der sådan en type af marked. Og nu er vi så syv år henne, og vi står i lidt den samme situation. Det har været lidt længere på grund af krig i Ukraine, og på grund af gældsloftforhandlinger, og bankkriser, og inflation og renter, og der har været rigtig rigtig mange forskellige ting, der har spillet ind. Men i store træk, så følger det her meget fint. Normalen, kan man sige for at engang hver 5.-7. år, der løber vi ind i sådan nogle, nogle meget, meget svære år, der kan tage et alt mellem 6 måneder og en, en 12-18 måneder, hvor man bare synes, man får tæsk og tæsk og tæsk. Nu har det jo været sådan, hvis vi lige går op to date her og, og, og snakker om, om den seneste performance her, så har vi jo i, øh, i maj måned, som vi netop er gået ud af, der var vi risk off i en periode, hvor vi gik ind i obligationer. Og det der skete der, mens vi var inde, det var kun lige ganske kort tid, vi var i obligationer, der, der steg markedet en lille smule imens. Og det er en af de ting, som er vigtigt at pointere, at når i vores model, der har vi den her risk-on-risk-off-funktion. Øh, Og når vi går risk-off, betyder det ikke nødvendigvis, at markedet det, øh, skal til at styrte Det kan lige så vel være en indikation fra modellen af, at der er noget strukturelt, der, skal, der er ved at blive forandret i markedet. Og det vi jo netop har set, det er et meget meget hurtigt ryg over mod de her øh, øh, kunstig intelligens, AI, øh, der er kommet en, en rigtig stor hype omkring dem. Det seneste har vi set Nvidia, der er, er gået helt amok. Og øh, der kan man sige, at den her risk-off funktion, den tillader også lige at gå i, i obligationer, se om ommarkedet vil til at af. Det ser ikke lige umiddelbart ud til, at det vil på modellen i hvert fald. Nu kan den jo ikke forudse i fremtiden, men den indikerer ikke lige umiddelbart, at, at, at der er noget, der skal til at krakke fuldstændigt. Så vi er faktisk gået risk on igen og har købt en række aktier, hvor vi kan se, at vi er kommet noget hårdere ind eksponeret mod tech. Og det giver selvfølgelig sig selv efter de store stigninger. Nu er den helt store og spændende ting, det er selvfølgelig, hvad sker der så nu med tech? Er det en boble, der ligesom er blevet blæst op? og skal den til at og, og, og køre ned igen, jamen så risikerer vi at få nogle øretæver en gang mere i den her model, øh, og tage nogle procent store down, og det er slet ikke utænkeligt, at det sker. Men hele essensen i momentum er netop, at man ikke prøver at gætte på, øh, hvornår kører sådan en, en øh, hvis man kalder det en boble, eller i hvert fald en, en momentumperiode, hvornår kører den videre, og hvornår gør den ikke. Det prøver vi ikke på at gætte. Øh, vi kan godt sidde og have en idé om det, men når noget kører, så hopper man på øh, racerbilen, og så satser på, øh, den kører videre. Det går langt de fleste år rigtig, rigtig godt, og så kan der være år som nu her, øh, hvor det hele det, det, det er lidt surt og lidt træls. Så øh, det var bare ligesom ganske kort øh, opdatering. Hudløst <laughs> ærligt kan man sige. Øh, vi har tabt en, en del penge øh, i det marked her, det skal slet ikke være nogen løgn. Øh, og øh, rent statistisk er der ikke noget, der indikerer, at noget skulle være ødelagt i forhold til momentum. Øh, vi er kommet ind på et uheldigt tidspunkt, men. Forvent er i store træk en vending, og den kan komme i dag, og den kan komme om et halvt år, den kan i princippet også komme om, om et år. Men vi holder i hvert fald skruen i vandet, og, og har, har selv vores penge investeret i den her, og så længe vi har det, jamen så er det selvfølgelig fordi, vi tror 100% på setupet. Jeg håber, det giver nogenlunde mening. Har I spørgsmål til algoritmeinvestering, algoritme investering, eller det her automatisk momentum, så, så er I altid velkommen med at skrive med, med spørgsmål hvis man vil lave momentum investering nu er sådan noget som det her der kan man jo gå over til fondmarkeds, der ligger der en fond der læner sig op af vores model her men der er også mange andre typer momentum investering derude hvor man helt basalt køber op i det der allerede er steget det var alt for nu, skriv endelig hvis der er spørgsmål, og vi høres igen ved igen senere, hej hej